i naboen. Nej, de går fri mig, ja. Ja, det er ikke noget. Jamen, det er ikke. Ja, lige derfra. Ja. Det er faktisk. Vi sidder egentlig meget fælde sammen. Altså, alle, du godt komme lidt længere hen over knæene. Hun for kort op på toppen, ja. Hun skal helt op. Ja, men nu har vi ikke kigget bagviklingen overhovedet. Nej, nej, men det er jo mere sådan, men nu kan du så se det, når vi begynder at se billederne. Ja. Men kan du se det? Ja. Jamen, det havde jeg også godt set. Det var der mange af dem, der gjorde hun lavede, hun får lidt, der kommer. Ja, hun bruger kun alt i en overtaget. Ja. Der, ja, bedre.
kan du se rækvinden af båden forbi Jane? Okay, så skal du... Det kan hun ikke. Godt, nu trækker du lige. Løfter du stadigvæk en lille smule. Prøv kun at ro med fingerspidserne, når du har fået fat i vandet. Du kun træk med fingerspidserne. Og mærk, hvor åren står. Kommer stadigvæk en lille smule for dybt. Stadigvæk slap mere af i hænderne. Prøv at ro med så bløde hænder. Bare forestil dig, at du slet ingen arme har. Bare lad åren glide igennem vandet. Ja. Du laver stadigvæk den her, Emil. Lige det, du har fat, så gør du lige det her. Kun lige med håndledet. Og så lige... Kan du prøve? Det vel. Ned i vandet. Ja. Og så bliver jeg strakt dine arme. Ja. Og så ro. Ja, prøv igen. Ja, det er udmærket det der. Prøv lige at ro et stykke tid, hvor du virkelig slapper af i armene. Gør dig tung i skuldrene. Kilo på hver skulder. Og så bløde arme, du overhovedet kan. Lad være med at lade, som om du er stor og stærk. Ja, så prøv at ro med i rundt. Ja. Du fortsætter i det tempo der, Emil. Du løfter stadigvæk en lille bitte smule lige efter indsatsen. Lige i linje, cykelkæden. Samle. Emil, stadigvæk bløde hænder i indsatsen. Samle.
kan godt lægge den længere ud i fingerspidserne. Ja. Ja, så bliver det blødere. Meget bedre, Emil. Lad den ligge helt derude. Det kan godt være, at du føler, at du ikke kan med, men Rolf, han skal nok holde balancen for dig. Være en tendens, så er det mere i afslutning. Men det er, det er simpelthen, ja. Ej, det må man sige, det, de sidder meget, de sidder pænt lige, ikke? Jeg tror mere, det er fordi Emil, han over lidt for meget med, han kommer altså ikke rigtig ind tæt med hænderne, hvis du lægger mærke til det. Og så han arbejder altså simpelthen, du kan jo... Så vi kan se, hvor de kan stikke. Ja, men det kan vi se, det kan vi godt se, fordi vi har det hele her bag mig. Okay. Vi kan faktisk se det fra før. Jeg tror også billeder af det før. Ej, jeg synes, at det der, det ser okay ud. Det gør det da meget pænt, det her. Så. Det gør det, prøv at se. Kan I lige trække til styr på? Tre, fire.
dermed kommer jeg op på brystet. 1, 2, 3, 4. Det er vel. Den siger, at det begynder. 1, 2, 3, 4. Jeg sidder lige og kigger på dine hænder, for lige at se, om du kommer hurtigt frem til knæene. Ja. Frem. Frem. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. 1, 2, 3, 4. Det er vel. Glimrende. Nu skal du bare arbejde. En, to, tre. Peter, nu kører du ud på tre. 1, 2, 3, 4. Bedre. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Peter, kan du gå ud? Kom hurtigere frem. Frem. Altså, det er hænderne, der skal frem. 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 Ja. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Peter, du skal hurtigt. Det er det. Læg lige øjne på vandet sammen med hænderne. Bruger vi lige de her bølger til at tale? 3, 4. 1, 2, 3, 4. Peter, ikke hænge på hoften. 1, 2, 3, 4. Frem. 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 Der vil godt være lidt hurtigere på hænderne, Peter. Luna er lidt hurtigere end dig. Ja, bedre. 1, 2, 3, 4. Nej, I skal stadigvæk bruge taget færdigt. Nej, selvom I skal hurtigt på hænderne, så skal I stadigvæk med brystet. 1, 2, 3, 4, væk. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det er vel. Det er meget godt, Frederik. Du er meget pænt nede ved vandet. Jeg skal lige over og se over på den anden side. Nu kommer du meget pænt hen, og det er sjovt, at du straks arm, så kommer du pænere hen over knæene også. Det er udmærket. Og den bøjde du har den igen. Tak, arm. Det er det. Du skal frem ind til mig. Ben, ryg, arme. Er bedre? Jeg skal lige kigge på opstilling igen, altså hen over knæene igen. Ja. Ja, knæene op i armhulene. Der er jeg. Godt arm. Ja, meget bedre. Det kan godt være, at du ikke tror det selv, men du er så meget længere hen over knæene, end du måske selv tror, du kan. Jeg skal stadigvæk lige tænke på at trække armene. Stemmerne. Det er vel. Lidt længere hen over benene, Ole. Der er jeg. Ja, de er med i billedet, så nu tænker man, kan jeg blive af. Altså, de er faktisk relativt tæt på mig. Ja.
rigtig flot i knæene. 1, 2, 3, 4. Frem. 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 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Der vil blive lidt længere ned i vandet. 1, 2, 3, 4. Højre op på kroppen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Prøv lige nu at tage bagbord. Gå ud af. Ja, kurs. 1, 2, 3, 4. 1, 2...